godt du opsatte. Er nu tæv min af hjertet via someone. Nej, tør det kød, det tør du glas du opsatte. Jeg tager nok til kjoven, tager han af hende på tjern. Tager den fuld proces og drygt på tøtter. Sådan er så jorden under. Nej, fang, jeg kan til den andre dag. Har hun tænkt, jeg er nødt til at dræge det.